mange, der gerne vil lave et nummer 1 hit. Skræddes ud til radio, så bliver det nummer 1 fedt. Har hørt for meget pimp, snak med folk med guldkæder, der stammer over beatet, jeg kan rappe fuld bedre. At ryste røv er et fornemt emnevalg. Prøv noget, der ikke er sagt før, prøv at glemme metal. Jeg snakker seriøst, henvend til alle, der ikke kunne gennemskue før hvem det galt. Du kan bukke dig ned og kysse på min popo her, hvis du bare rapper for at blive populær. Hip-hop er vildt fedt, men det er som om det er grodevild. I dag vil alle rap, som var det en moddel. Det er en klub nu, hvor alle skal hen og melde sig til, hvor de hoveder, der gør det, fordi de elsker det. Gør det af kærlighed, fordi de har begær for det og har mere at sige ind. Tjek det her, shorty, jeg hater ikke, jeg vil bare kommentere det. Club rap er blevet alt for dominerende, og det er klart, det er sådan det går, når de kræver det. Men alt den booty shake, der det går mig på næverne. Tro nu ikke det sådan, jeg ikke er nede med festaber, men en gang imellem kunne man godt bruge en tekststræber. Hvis tekststræber, alle konkurrenter. Hvis tekst forandrer, allers ignoranter. Jeg kigger rundt, men hvor lyrikken hen? Rap bag videoer, der er kun fysik i dem. Jeg lytter efter teksten, men får kun rytmik igen. Jeg er ligeglad med, hvor de har penge hen, så spørg igen. Hvor lyrikken hen? Rap bag videoer, der er kun fysik i dem. Jeg lytter efter teksten, men får kun rytmik igen. Det er nummer 1, men hvor lyrikken hen? Små thugs søger hiphop i radioen og tror, at det handler om er at være fartroen. For det er tit kun boldting, som bliver udvalgt, og der er sjældent spor holdning, som bliver udkaldt. Medierne vælger kun det, de er sikre på selv, og vil gerne give os meter varer, men ikke noget bedre. Så vi får kopier, der bare repeterer, og det hitter, for der er ingen, der lytter til, hvad de siger. Og indpakket i noget overproduceret pop-piss. Er det eneste hittet, mangler en, der rapper fuck bitch. Gangster-rapperen, han hopper i en fælde og skaber fordomme om, at vi er kriminelle. Og selvom man burde vide, at der skal mere til, så bliver han, hvad hiphopper pludselig degraderer til fisse, fester, attituder og vold. Og ikke mere, tror I vi nyder den rolle. Hip-hop kan udtrykke mange ting, der plastik, gak og gold, men også tanker, som kan ramme en. Du kan høre sådan og rapper som mig, det der ikke har hørt før, og kan nedbryde de barriere. Vi skulle tage at variere valget af musik, jo. Der skal være meget mere udvalg i din butik, jo. Det er så forbandet sygt, så hvis du kunne lade manden lytte, kunne han elske på den ene og den anden type. Jeg kigger rundt, men hvor lyrikken hen? Rap bag videoer, der er kun fysik i dem. Jeg lytter efter teksten, men får kun rytmik igen. Jeg er ligeglad med, hvor de har penge hen, så spørg igen. Hvor lyrikken hen? Rap bag videoer, der er kun fysik i dem. Jeg lytter efter teksten, men får kun rytmik igen. Det er nummer 1, men hvor lyrikken hen? Det kan lyde som om, jeg er blevet træt af rap. Jeg var træt af, at det er blevet så smart at rap. Der er for meget lort, jeg synes det er blevet nok, så jeg vil kæmpe for at få niveauet hedder. Jeg ved det kræver meget, før folk gider lytte til det, så jeg vil øve løs til jeg bliver den dygtigste. Det vil tage min tid, men den pris vil jeg skulle betale. Jeg vil så gerne udnytte min fulde potentiale. Livet her er kort, det er rappen jeg vil blive til. Det er min passion, jeg vil blive ved at skrive idéer ned på min tankeblok. Se om jeg kan ramme de folk med et vers, der får dem lagt i chok. Gør dem afhængige af indhold og fornuft, og skide ligeglade med de rappers fyldt med bluff, der får en masse fame og giver så lidt igen. Jeg lytter ivrigt efter, men spørger stadig, hvor lyrikken hen? Jeg kigger rundt, men hvor lyrikken hen? Rap bag videoer, der er kun fysik i dem. Jeg lytter efter teksten, men får kun et mic igen. Jeg er ligeglad med, hvor de har penge hen, så spørg igen. Hvor lyrikken hen? Rap bag videoer, der er kun fysik i dem. Jeg lytter efter teksten, men får kun et mic igen. Det er nummer 1, men hvor lyrikken hen? Kommer hjem fra en eller anden lortedag. En trælsturen har haft lyst til ryk hoveddag. Mange ting er gået galt og stresset ram, men nu er det fredag og tid til dræs og baskelarm. Bliv fuld igen, mens jeg crew og slæg skriver rundt til folk og taler, hvor de skal hænge ud hen. Han har ingen forældre hjemme, så det bliver hjemme ved ham. Med druk kan den glemme ting, og han har kæmpe trang til at blive lidt livligt stemt og lad det negativt blive glemt. Så det skal blive godt at drikke sig stiv igen. Klokken 10,
fredag er hele huset fyldt op. Vennerne tog venner med, så det kan sgu blive sygt nok. De vælter sig i sprutter med promillen stiger stemningen. Alle problemerne er allerede glemt igen. Verden han drikker hele tiden, selvom han burde stoppe. Han hader tanker og kan ikke få drukket turen nok. Nyder festen, han er påbegyndt herinde. Og for at glemme ting, hælder han vodka til hjernen. På den måde fortrænger han nok engang smerten og føler et par timer sig på toppen af verden. Sprutten gør, at han kan føle sig som en knægt af sig. Normalt får han ellers ikke for meget respekt på vejen. Han tyler masse øl i håbet om det ændrer sig. Og drikker sig vildt stiv, fordi det er den nemmeste vej. Han hader skolen, gør alt for at glemme det gejl. Og tyler masse øl i håbet om det ændrer sig. Og drikker sig vildt stiv, fordi det er den nemmeste vej. Løber han fra virkeligheden, eller løber det sin vej? Griber fat om det velkendte håndtag. Det slut på Sunday, der gjorde ham helt åndssvag. Hovedpine, da han åbner, tager han sig til hovedet for. Han kan ikke glemme, han har dem alle sammen rettet mod sig. En flok, der synes, de får alt for lave lønninger. Jeg vidste, han skåne sammen med sine bekymringer. Men han kan ikke, tankerne de vælter rundt. Han har fejlet, hvorfor skulle det ende så dumt? Medarbejder oprør, det vil sikkert skade ham. Han vil slappe bag, så han finder en plade frem. Sidder i sofaen, forsvinder helt i musikken. Den er stille og helt chill, sådan som han kan lide den. Han er jo slappet nu, men tanken er der stadig. Der er en lille ting, han må gøre, før han kan forlade det. For bag ved sofaen finder han en kasse frem. Fyldt op med papir, mixegrej, masse grav. Han bliver helt glad i synet, nyder den jazzhistorie. Jeg starter rundling simpelt med at riste en smøg. Det skal tobakken ud, klumpen skal varme så nuller. Blander for klumper smøg, og så er han klar med smuldrer. Ned i papir, og så bliver det rullet sammen i en pind. Glatter den perfekt godt af papir, som er samlet igen. Han går op i det, tjekker den ud og kigger nøje på den. Til han tænder og forsvinder ind i røgtåen. Hans ansatte synes han er kæmpe kvej. Tvunget til at spare, så det ikke hans fortjeneste, når han ruller sig en pind. I håbet om det ændrer sig og ryger sig pilleskæv, fordi det er den nemmeste vej. Det er slet ikke ham, der har begået en kæmpe fejl. Han ruller sig en pind i håbet om det ændrer sig.